Hvad så gutter? Velkommen til YouTube-kanalen. I dag skal vi lave Milk Marathon. Eller Milk Mile hedder det. Ja, som I kan se, så har vi købt 8 liter mælk. Som der skal drukkes i dag. 4 til mig, 4 til P, som står bag kameraet. Og vores gruppe, vi kalder os selv for Milk Molesters. Okay. Så lad os komme i gang. Nå, så løber vi. Første tur. Det bliver ikke super godt. Jeg havde det her. Det bliver fandme... det er noget hårdt for mig. Jeg havde det her. Nå, men det her, det er jo så, hvor vi drikker 4 liter mælk bare. Det bliver bare hårdt. Og vi kommer sikkert til at brække os. Det er ordentligt lort. Jeg er allerede ved at være udmattet. Så det er ikke så super godt her. Jeg er allerede ved at sidestik. Det er rigtig godt her. Nu er jeg snart færdig. Fuck, man. Oh my days. Jeg er sidestik. Oh my days. Hvorfor skal jeg altid blive bare så rundt? Fuck, jeg er nødt. Og det er kun første runde. Nej. Jeg er der. Jeg er snart en bane forbi. Pæst stål. 10 meter fra mig. Ja, det skal jeg drikke mælk. Okay, vi har lige fundet ud af, at han er så retarderet, at han ikke har filmet. Men jeg ved ikke, hvad jeg siger. Mors, jeg har drikket en mælk, og jeg har det helst lige nu. Men ja, lad os flyve. No way back. En liter mælk ned. For alt det kan flytte fra mig. Jeg har downloadet mælk. Det er fordi P, han er fucking dårlig til at filme. Og så har han bare ikke filmet det. Fordi han er så fucking nydelsesløs. Så jeg har ringet. Jeg er død, jeg har det ikke godt. Men ja, lad os gå. Jeg føler mig rigtig godt. Det er, jeg føler, jeg har noget. Ja, tak. Luksus. Så er vi langt fra Simland. Det er god bane det her. Så nu står P nok klar dernede. Men anden kartonmælk, så vi virkelig ikke magt. Men, og jeg har sidesigt. Og jeg havde en bio nu. Det er faktisk ikke super rart at gøre det her. P, han er herovre. Og så... Og P, nej, du ser ikke tryk på noget. Du filmer noget. Ja, men det kan jeg åbne. Nej, så åbner han. Nej, sådan noget. Ja, kom, åbn. Sådan der. Jeg åbner lidt den anden måde den her gang. Okay. Så den filmer. Filmer allerede. Okay. Fuck. Jeg hader det. Fuck, det er det. Ej, den er lidt koldere end sidste gang. Ja, no shit, den har stået udenfor jo. Please, ordentligt. Ej, det er info. Det er mig, der filmer. Okay, jeg kommer til at kaste op i den her. Allerede nu? Ej, der er ikke i den her, men måske 3-4. Sådan. 43. Der er nogen, der har noget i hvert fald. De ser også med. Nej. Allerede. Ej, jeg kaster ikke op. Det er jeg for god til. Ej, ad. Nej. Fuck, det lyder nasty. Det lyder det. Ej. Content. Hvorfor er jeg ved at knække mig over det? Okay. Chat, stacking alkoholik. Hvor er det tilbage, må jeg mærke? Jamen altså. Kom nu, Emil. Fuck. Jeg vidste, det var en dum idé. Skal vi bytte efter 2 runder? Er det en god idé? Ja. Det gør vi. Fuck, jeg havde en div. Jeg løber bare sådan over det. Er du snart færdig, eller hvad? Jeg er færdig. Mark. Super. Tag første mand, er måske allerede nede. Ej, Emil. Jeg tror, det var det. Farvel og tak. Ej, jeg har mellem midt.
Ej, det er grædt. Og bare lige på det. Ikke bare med at kigge. Jeg mærker den der burger. Nå, afsted. Så venner, så bliver fandme min tur. Jeg kan ikke rigtig se, hvor løber han. Det er sådan en dreng, vi får at se hele tiden. Og det får jeg, Emil har lige knækket sig. Så det er jo ikke så godt, dreng. Det er nok til at gøre mig. Jeg skal til at dø. Så bare ud, jeg har lavet fucking 8 personer. Jeg har ret god form til at dø. Ja, det er jo min bedste penge, så det går godt. Ja, det er lige min væk, tror jeg. Det er rigtig hårdt. Jeg begynder at gå. Jeg spiser til gaver og tage med den liste. Jeg har ikke tåle mere. Det er så kaldt. Ej, Hold du fint. som taktik der er, jeg drikker liste nu. Jamen, det er simpelthen ikke drikke hurtigt. Ej, fuck lav du. Du begynder at stå og fake knæk dig, så er der så lidt nøje. Det er kun den ene. Altså, hvad fanden derovre han? Er han sådan en svag kælling? Ej, så fake knækker han så på fucking ene, og han er ikke engang Ja, helt vildt. Du skal også bare få lidt mælk ud. Fuck, jeg har dårligt. Drik det! Hvad fanden laver du? Fuck, det er koldt. Ja. Jeg har et ordentligt lort. Jeg ikke engang kan komme gennem en liter. Knækker du det allerede efter en fucking liter? Kan man godt blive lidt kold. Jamen det er rigtig, rigtig koldt. Du ikke have købt en varme. Ja. Der kan være sådan en varm mælk. Så der kommer husky om det der. Hvem kommer? Så usikker. Ej, hvem kommer? Sødt. Åh. Og sagde Nå. måske Karoline. Nå. For jeg har det. Ej, jeg er glad for, at jeg lige skal rundt og... for det. Jeg er stadigvæk magtig. Kan du? Ja. Jeg føler stadigvæk, at jeg skal brække mig af helvede til. Og du brækker efter fucking en. Nej, jeg gør ikke. Nej, altså, kom nu for helvede. Det kan være, at komme dernede. Ej, lige nu. Shit, Emil han så det ikke. Spam W's in the comments. Christian. Hashtag, jeg er ikke venner med Emil. Hashtag, er du ikke fucking snart færdig? Jo, det er. Jo, kom. Ej, fuck Kom nu. her. Ja. Så, læs mig. Jeg vil bare absolut. Det får en løbetur. Jeg er lidt rundt, men jeg får det valgting i, det tror jeg bare er positivt. Glad, jeg mig. Håber jeg skal det der. Der er det 5 minutter der. Hvis min ikke får sådan 6-7 pause. Nej, så kan jeg savne det. My tummy hurts. Men en minut har jeg pause. Jeg kan sige, at jeg tager lidt med under mennesker. Jeg kan godt klare, at jeg falder ikke. Så skal vi klar til vandet. Det eneste, der er positivt med at klikke nu, det er at få det hele ud næsten. Heldigvis. Man får ikke se mig. Andy og mælk, og Emil han skal snart løbe, så... Gå lige lidt væk. Jeg har knævet mig derovre. Hvad er klokken? Næsten rimelig meget. Hvad er det? Så vi går glip af admin blues. Hallo. Hvad nu? Og nu.
fucking knæksving i næste jo. Der var fucking meget, jo. Det var de der 2 kartoner, der røg. Men ser hun rustet, så har du 12 mave. Jamen altså, det var godt. Hvorfor fanden vil du på det, Emil? Fordi det er sjovt. Nej, det er jo ikke. Det er. Det er sjovt at Det var kigge jo på mig, det. Emil, ved kamp i morgen. Jeg er løbet af flyve på lørdag aften. Fordi det kommer nok ikke op i dag. Emil, han skal jo ud og sove. Ja. Fuck, mine hænder er kolde. Åh. Halvvejs. Jeg kan ikke, jeg klikker snart, jeg er syg for det. Man kan snart komme op af. Real. Har du 2 liter tilbage? Okay, jeg knækker ikke allerede. Never a first time. Nej, hvad helvede. Det kan du fandme ikke sige. Kom nu. Tralala. Hvor har du lagt en mælkekarton? Bare bag der. Så tænker jeg, at vi samler det i Netto skraldespanden. Ja. Nå, det var igennem næsen. Ja. Og nu bræk der. Føj. Okay, nu begynder jeg faktisk at gøre ekstremt ondt. Ja, det har det gjort sådan fucking lang tid. Men sidst sluk. Som måde. Gør du? Uden at brække dig? Giv mig din telefon nu, så skal jeg ud og løbe. Nej, jeg skal ud og løbe. Hvad? Jeg skal ud og løbe. Ja, du skal ud og løbe. Ja. Så skal jeg kraftedeme ud og løbe igen. Få en fyldt mave af mælk. Og en fyldt fucking tarm af fucking afføring. Og jeg havde det. Det er rigtig dårligt. Fuck mave. Jeg er faktisk ikke engang fordi jeg fucking bare kan skide. My ass hurts. Have you Grandpa? For helvede. Jeg skal fucking skide. Kom nu. Gud. Jesus. Alle mig. Man kan Jesus. Jeg fucking dør. Det her, det er content. Det er ordentligt luft content. Jeg står lige sikker bare derovre og griner, ikke? Fordi han er en fucking pissig. Jeg synes ikke. Nej, jeg kan ikke holde til mere mælk. Jeg håber bare, han siger, det er løgn. Jeg er ikke mere mælk. Så hvis jeg ikke går viralt, så stør jeg for mig. Jeg har brugt fucking 45 kroner på at drikke 4 liter mælk. Hold nu. Jeg har den her chat. Spam W til lidt chat. Det var det, jeg klikker hen. Derovre. Hvad er det? Pickles? Ej, skal den der bøger der. Så er Emilio klar. Hvis jeg havde knækket, så han havde været Nej. Fuck, jeg havde det. Jeg begynder snart at tro på, at det var en halv liter mælk, ja. En halv liter mælk, ja, så skulle man rundt igen. Det havde været nemmere. Fuck dig, mand. Chat, hvis I nogensinde spørger, ikke? Aldrig købe fucking minimælk. Specielt ikke for ikke lykke. Fuck minimælk. Fuck ikke lykke. Kom nu bare sagen. Okay, jeg vil dø. Nå, end stream. Fuck. Ja! Selvfølgelig. Jeg tror, det er fisk, jo. Ja.
Her i tiden. Ej, det er noget, det er så ret hyggeligt. Fuck det content. Ja, ikke content. Jeg er bare min knogle bliver stærkere. Du brækker i hvert fald ikke en ben forløbig. Nej, jeg brækker mig. Altså, du brækker ikke en ben lige forløbig. Ikke allerede, men jeg går lige ud på banen imens. Nå ja. Nå, det var hurtigt. Nej. Han gør det nu. Okay. Vi har... Jeg lige hurtigt her noget. Du har brækket dig. Hvordan gør du? Den her dunk færdig. Jeg har faktisk ikke brækket mig den. Den er præster, den hjælper lidt. Jeg synes faktisk, det er orkestikker. Det hjælper mig faktisk. Fuck, jeg skal tisse nu. Jeg skulle til at chatpisse hele aftenen. Det er nu, det er nu. Det er nu. Ja. Ja, det er det. Ja, det er det. Jeg skal ikke kigge på det her lov. Kæft. Hold det. Ja, det er du. For helvede min. Jeg tror også, I spørger søster nu, men de har nogle tandpasta. Jeg skal simpelthen ikke sidde og se på. Du kan sikkert drikke resten. Det bliver gravet. Look at it. I vil kigge. Ja. Jeg tror, det er fra Emils mælk. Chat, vi er færdige. Vi magter ikke at løbe mere. Der er 18 abuse. Og vi har ikke mere strøm. Og vi har ikke mere strøm og alt muligt. Alt som vi har. Så det var det. Ja. Sig jo det her, chat. Farvel, chat. Peace.